han sparker rigtig godt til bolden. Ja, vi sad og kiggede lidt på det under opvarmning. Ja. Og noget af det, vi talte lidt om. Ja, han sparkede nogen ind til opvarmning. Men nu er det altså en kamp. Og 20 meter ind til Grabada. Simsir direkte FCK-muren, så der er en returbold. Den kommer de også i vejen for Vabro og resten af københavnerne. Ja, den vil han ærger sig over, han ikke får mere ud af den frisparksbold. Og Vabro, der lige ømmer sig, efter han bliver ramt der. Det er altså på klodshold lige i cirkustællet. Det kan godt lige tage 30 sekunder at komme sig over. Mere tog det så heller ikke. Det gør jo, hvad den skal, muren her, Per. Bliver stående en dag i to omgange. Ja. Hopper lidt. Selvfølgelig, der må aldrig være sprækker i sådan en mur. Jeg tror, Sim siger, at vi egentlig gerne have den en halv meter til en meters pink højere.